Sejler vi. Vi drejer rundt. Så sejler vi. Så. Ej, det er fandme noget mærkeligt. Der er vi jo slet ikke ude på noget vand. Mærle, vink til mor og far. Ja, vi blev mor og far blev den våd. Det er bare mega vådt der, hvor jeg sidder. Ja, det er ikke så godt, var. Godt nok skidt. Nu kommer der bare en til nu, og den får vi også, Maria. Ej, det var vist ikke sådan lige. Det var vildt, vi havde sådan en åbning ned, og så sad vi jo 9 mennesker, så det var bare top, og så ned i det der hul, og så væltede vi bare i vand. Det er helt sindssygt. Ej, der er en på land. Det er godt nok vildt, at vi tog lidt sejlerne. Sikkert. Så fik godt et chok der. Nu skal du alligevel hoppe ud af sine bukser, mand. Hej, Markus. Kan du vinke til kameraet? Ej, du kan da godt lige vinke. Ja, nu kommer det. Er du klar? Og så går det stærkt. Nu går det bare stærkt. Kom. Det går stærkt, mand. Det. Nej. Vent, faktisk er min sko. Ja, lige ved med, der kommer de til sin ret. Ja. Så lige nu kommer de der sprøjter på os. Nej, ikke os. Så, nu skal vi ind i hulen. Kan du se der? Hulen. Prøv at kravle hen, Markus. Kom, Markus. Hop så. Hop ned i kuglerne. Markus, kom med herind. Kom så, hop ned i kuglerne. Kom. Kom så, hop. Hop, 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 hop. Hoppe, hoppe. Hej, hej.